Ja, jeg vil godt fortælle her om plusbrøker, og formålet er, at vi skal finde fællesnævner og så lægge tællerne sammen. Og her er så lavet et eksempel med 3 dele, hvordan vi sådan starter, og hvordan fremskridtene bliver. Vi har vores 3/4 og vores 1/3 her. Så ved vi, eller kan vi hurtigt regne ud, at 4 og 3 begge to går op i 12, men det er ikke sikkert, at de gør det lige mange gange. For eksempel skal 4 kun ganges med 3 for at gå op i 12, hvor 3 skal ganges med 4. Så vores 3/4 og 1/3 bliver til 9/12 og 4/12 på den måde, at der er ganget med 3 her, og der er ganget med 4 her. Så 3 bliver ganget med 3, det giver 9. 1 bliver ganget med 4, det giver 4. Så vi har vores 9/12 og vores 4/12 her. Så lægger vi tællerne sammen, hvor tællerne er den øverste her. Det bliver så 13/12. Men i det, at 13/12 er en uægte brøk, vil vi godt have lavet om til blandet tal. Det vil sige en konstant og så en brøk, altså en ægte brøk igen. Så det bliver 13/12 bliver til 1/12, hvor de 13 jo udgør en hel, men så har vi 1 til over, som så går ind i den 1/12. Ja, så videre til minusbrøker, hvor man igen finder fællesnævner. Men før i plusbrøkerne, hvor man lagde tællerne sammen, så minuser vi dem her. Igen har jeg lavet de 3 steps, som man kan se i fremskridtsmetoden, hvor vi har 3/4 og 1/6 skal minus hinanden, som bliver til 7/12 til sidst. Igen finder vi fællesnævneren, hvor vi kan se, at 4 går op i 12, hvor 6 også går op i 12. 4 skal ganges med 3, for det bliver 12, og 6 skal ganges med 2. Så vores 3 i tælleren her bliver ganget med 3, som bliver 9, og vores 1 her bliver ganget med 2, hvor det bliver 2. Så vi har vores 9/12 og vores 2/12, som så skal minus hinanden, fordi fremskridtsmetoden i minus er, at man tager tællerne fra hinanden. Så vores 9/12 og 2/12 bliver minuset, så det bliver 7/12. Nu har vi gangebrøker, som egentlig er noget af det letteste, og jeg tror alle matematikere foretrækker. Jeg har 2 eksempler her, og igen har vi vores steps, som er fremskridtsmetoder. Vi har 4/5 og 2/3, som de sidste bliver 8/5. Fremskridtsmetoden med gangebrøker er, at man bare ganger over og ganger over. Så man har vores tæller her, vores nævner her, så vi ganger tæller med tæller og nævner med nævner. Det gør man så, hvor man siger 4 gange 2, det bliver 8, så 8 kommer op i tælleren. Og hernede i nævner har vi vores 5 gange 3, som bliver 15. Så i første eksempel bliver det 8/5. Den kan ikke forkortes mere, fordi 15 kan ikke divideres med 2, for så bliver det decimaltal. Eksempel 2 gør vi det samme igen, bare lige for at vise, at hvordan det skal gøres igen, hvor vi har vores 5/4, eller vores 5/7 og vores 4/6, hvor vi ganger over igen og ganger over hernede. Så vi har vores 5 gange 4, det giver 20, 20 gange 6 giver 42, så vi har vores 20/42. Den kan godt reduceres mere eller forkortes mere, og den bliver 10/21. Og nu til den sidste form for brøk, hvor man skal dividere. Der vender man brøken her om, og det er altid den sidste brøk, vi vender om. Så et eksempel her igen har vi vores dele. Nu er der bare 5 dele, fordi det er lidt mere kompliceret, når man skal dividere. Her har vores 4/6 og 3/11. Måden man så gør det på, som jeg fortalte, er, at man vender den sidste brøk om, og så ganger man over. Så vi har vores 4/6 forbliver 4/6, og vores 3/11 bliver så nu en tredjedel, eller 11/3. Så vi har vores 4 gange 11, det giver 44, og vi har vores 6 gange 3, det giver 18. Så nu har vi ganget over, fordi vi har vendt den sidste brøk om, så vi har 44/18. I det 44/18 er en høj og ukompliceret uægte brøk, vil vi godt have lavet om, så vi kan se, at 18 går 2 gange op i 44, og så er der 8 til over, så vi har vores 2 og vores 8/18. Det kan godt forkortes længere, hvor vi får 2 og så 4/9. Ja, så er jeg kommet frem til den sidste del, hvor man kan forkorte forlængen. Og det handler om, at man forenkler det færdige facit, så man ikke står med et kæmpe regnestykke til sidst, som er uoverskueligt. Vi har vores 1/8 her, kan forlænges til 10/80, det er det samme, bare større. 2/4 til 4/8, som videre til 8/16 til 16/32. Og det handler om, at man ganger med det samme i tælleren, som man gør i nævneren, hvor vi har ganget med 2 her, så ganger vi også 4 med 2, så det bliver 8 og videre hen. Så kan man komme langt ud, og til sidst, eller der er sådan set ikke noget til sidst, men der er for eksempel her, hvis man ganger 16 med 5, det giver 80, 32 med 5, det giver 160, og vi ganger det med begge, både tæller og nævneren, hvor det til sidst bliver herude. Man kan også forkorte, for eksempel, det ligger i ordet, at man forkorter noget, 3/9 til 1/3, hvor man dividerer med det samme nu. 3 divideret med 3, det giver 1, 9 divideret med 3, det giver 3. Og samme her i 16/24, der bliver det så bare 2/3, fordi vi til sidst lander dernede på 2/3. Og 6/8 kan blive til 3/4. Så heroppe skal man gange med det samme tal,
og hernede skal man dividere med det samme tal. Så det er alt afhængigt af, om man skal forkorte eller forlænge. Og for at forenkle det, så er det let at forstå, så kan man sige, at altså, om det er 8, der spiser en pizza, eller om det er 80 personer, der spiser 10 pizzaer.